Marius! Hvad så? Fuck egentlig Marius. På kamera. Nej, du I dag drikker vi 130 bajer. Vi laver giveaway. Et halvt gram coke. Det var bare salt eller sådan noget, bare roligt. Why are you wet, Bastian? Why are you wet? I'm on the field to be on my leggings. Masser af plads. $10 jeg løb ud foran en bil. Jeg gør det gratis. Jeg kan ikke løbe ud. Marius, på den øl, vi har fået en donation. $3 var den på. Okay, du gør det bare uden at spørge overhovedet. Super. Sig monkey. En ensom mand, som bare skal... Jeg har sagt, du skal stoppe med at gøre sådan noget foran kamera. Stop med at tage alle stoffer, Bastian. Bare skal en land. Af til at gå. Nogle gange Jeg tror bare, han står og hælder vand ud, gør han ikke? Nej, jeg kommer ikke til at drikke sådan meget af. Hvad med, at vi stopper streamen og bare drikker bajer? Så sidder jeg her, eller hvad? Sonic! Det er UCC, så det er i virkeligheden. Det er Sonic, de er sjældne dem der. Jeg sendte det bare i gruppen. What? Himbær Bruce donerede $1,6. Jeg tror det cirka er Song Chris, er den sang, du godt vil høre. Han vil have bassen. Jeg tænker, at fællesskål på droppet, det er med de 10 kroner. Okay, godt så. Vi skal da ikke fuck dem. Det skal mere fuck normalt. Dans Mouse har trykket follow, så er der fællesskål, drenge. Skål! Oh my god, der er 2 fællesskål. For helvede, Jørgen. Ja, vi skal ud og pisse kamp. Der er folk på gulvet. Fuck. Nu skulle man ikke lige kunne se min lille, vel? Men der er ikke noget at se. Du har da ikke at finde din bil. Det gør jeg ikke! Altså, jeg kan ikke mærke, at vi råber. Fordi jeg tror, musikken er overdøvende, men vi ved det ikke helt. Nej der! Follow! Fuck, jeg ser op, hvis vi får det der ryg om at drikke hver gang, der bliver foldet, så kommer vi til at dø. Skal vi lige spille mig smage en lorteshot, eller hvad? Ja. Er jeg klar, eller hvad? Det er en lille tår, det kan vi godt lide. Hvad er det, follow os? Kommer I med? Kom op til mig. Sandet, kan jeg fandme væk nu? Jeg er virkelig slå. Fanden drikker du cigaret? Det er fra min søsters fest. Niklas. For helvede. Shit. Jeg tror fandme Sonic har det dårligt. Ej, jeg går ind. Der er fællesskål. Jeg tror det er fællesskål. Jeg bliver sgu da ikke bandet. Jeg pisser ham ud. Det bliver bandet, så. Marius, jeg var lidt syg i knalden. Bare rolig, drenge. Skål med mig selv. Vi gør det, take it higher. Jeg elsker at se det på Twitter. Det er så sjovt. Der er et follow. Det var Marius Rige, vi er det lige. Her er alle de andres bajer. Shit, der er ikke engang ret mange tilbage. Så hernede så er mine bajer. Salty! Der blev lige donatet $8. Der er fællesskål, det går for stærkt, drenge. Det går for stærkt. Min store Big Mac Mayo. Hey, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så næste,
Jeg skal lige skylle bajer ned med noget bajer. Hey! Åh, $2. $3. Det var en snære, det er det. Kom på os! Det er fremme på det her. Nye bajer, traktor. Ender ud i et hul af et hul. Så strammer jeg jo under, eller jeg ved det ikke. Hej. Hey. Hvad sker der? Er du på, eller hvad? Nej, jeg kommer ikke til at drikke sådan meget af. Hey, den er fundet! Kom så! Skynd jer! Fuck, jeg vælter lige noget glas og smadrer det. Hey! Selvfølgelig! Lige efter den her sang. Du skal ikke tage vandmelonen. Nej, jeg skal spise den i morgen. Hvad laver du? Du taber vores smør og leverpostejn og ikke hvad? Vi havde 152 bajer i alt, og vi har drukket næsten 90 nu. Hvorfor render du rundt med en kniv, Gylbert? Nej, ikke mit bord, jeg har lige købt det fra IKEA. Hvor fanden er kællingerne så? De er nede i kælderen. De er nede i kælderen. Det er kort med det samme. Ja. Det var fandme sjovt. Den her vandmelon, den eksploderer vi senere. Lav bajertronen. Det er flot, meget flot vandmelon. Niklas, der er folk, der siger, du er kedeligt. Man bajer. Hvad fuck siger du nu, hva'? Du redeemer dig selv sådan der. Jamal, du der lige 2,4 mere! Der er en. Der er to. Han skal pause. Det kunne have været en sjov, hvis det gjorde. Skal jeg tage til 2 op? Ja, droppet, kom. 1, 2, 3, der er blevet skrevet. Godt så. Hey. Baseball! 5 shots for 50 kroner. Nu kommer det. Jeg melder til droppet. Hey, 2 3 4 5 og så bare 3 sekunder. 1 2 3. Sådan, mand, sådan. Fuck, det er pis, mand. Hvad så, Emil? Skal du brænde dig? Nej, nå, du skal bare pis. Kan det bruges, der kan vinde? Ja, det er skål. Der er noget follow! Jeg er selvfølgelig blevet fuld. Han gav den mere gas. Vi får vand, fordi det er selvfarmen, det her. Okay, jeg går lige over vejen, dude. Jeg har lidt ondt i benet. Jeg er helt over det hele. Jeg slår mig selv ihjel på det her. Mixer, det er en idiot. Fuck mit ben. Hvad laver du? Jeg streamer Osman, hvad fanden laver du? Osman, kør dig hurtigere, Osman. Alkoholiker 1, 2, 3 kalder vi os. Vi har taget 19 fucking fællesskål. Oh shit. Fuck, man. Hvad gør vi? Jeg tror bare, vi gør, som de siger. Nå, vi overlevede. Jeg kan høre, de kører på glasskår lige nu. Shit. Hver gang de kører forbi, så kan man høre, de kører på glasskår. Vi plejer at holde fest hver fredag, torsdag og nogle gange søndag. Det der kanonslag i går, ikke? Det var ikke kanonslag. Købenrullerne ligger hjemme hos altså, det var ikke kanonslag, ikke? Skal jeg vise jer, hvad det var? Så afløbsrens, ja, altså... Stop. Skal vi lave en bomber? 2. Jeg er nødt lige at se det. Skål! Vi fælles skåler for Cool Gamer eller sådan noget. Nu skal I bare se her. Jeg kan meget godt lide pølser. Nu tager jeg handen af, så er jeg så seriøs. Prøv at se, vi har ikke andet end pølser. Altså, tag en så
suk i munden. Hvem gør det? Nu kommer det. Tak for de $2,40. Han i munden og spise en tykle på den. Jeg kunne huske det, min. Corona, mand. Jeg skal drikke smæk. Okay, Emil Hansensen, I får 5 baner grøn for en 10'er. Det er meget, det er vedmel, tror jeg. Jeg mener, jeg ved det ikke helt. 11-årige. Jeg så bare lige at snakke om den aften der, hvor G han smadrede min dør. Det var på nok. Se, hvor White trækker vejret. Emil, trækker du vejret? Og White trækker vejret, bare roligt. En øl, og jeg trækker vejret. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Øl. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Giv mig noget øl. Der er fest!